Der er en zombie, der dør. Siger mere cherry. She's my cherry pie. Det var bare det. Jo. Samle lige nogle flere træer og den her. Wow, slap af. Det kan jo være, vi får brug for flere. Oak, woods. Woods, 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 woods. Der er en vildlede en flagermus der, midt på dagen. Stærkest flagermus. Yay! Så det er klovnen på, fordi her vil vi klovne. Det er ligesom, der er koldt i Kolding. Og de tisser meget i tisestedet, og ringer meget i ringestedet. Kanelkage på onsdag. Ja, det er svært ikke tid på onsdag, fordi det skal jeg øve mig til min eksamen. Eller læse til min eksamen. Som kommer på fredag. Der er ikke så mange tilbage af de der ink flowers, eller ink roses der. Men der er svampe. Ingen tvivl om det. Hey, Ingrose, man skal bare spørge efter dem, så kommer de. Selvom det bare var en enkelt der, men det er bedre end ingenting. Nå, hvad er det her så for en lille chase? Nutmeg! Hvad fanden er Nutmeg? Nutmeg! Nutmeg, hvad er det? Muskatnød. Okay, det er en muskatnød. Dejligt. Det lyder lækkert. Gør det bare så en gang. Der var en rose til. Og en til, som bare hænger der. Fik jeg udsamlet den op før. Det kunne jeg vist ikke engang, men jeg ved ikke, hvor den er henne nu. Åh, lige meget. Det kan jeg, det var den, som jeg ikke fik samlet op. Der er også langt ned, hold op. Her er flere nutmegs. Nutmeg. Muskatnød. Hey! What the fuck? What the fuck er det her? What? Hvad satan er det? What? Er det en village? Det er sgu da en helt vildt grim village. Hvad sker der? Hold op, en grim village. Med masser af ink roses. Dem tager jeg. Ej, hvor dejligt. Nå. Hvad fuck sker der for den her village her? Den ser noget... De tømrere, som er lavet i den village her, jeg tror, de skal bede om pengene tilbage. Ej, nogle spændende ting, der var her. Nej, der var bukser i det mindste. Dem kan jeg da tage på. Hvem var det, hvornår man får brug for at have bukser på? Sådan her. Jeg tager min taske frem, som jeg lige har nogle ting i. Her er du også fint, så tager jeg lige bukser på. Yeah! Ikke mere nøgen Rasmus. Nå, det var næsten det eneste, en ville tage at byde på. For mig, det er næsten bare sådan en smed der. Men hold kæft, hvor ser det underligt ud. Jo, det kan godt være, at streamer på onsdag. Måske, det kan gøre. Det kan godt være. Det kommer an på, hvor travlt jeg får det. Hvis jeg føler, at jeg har meget behov for at læse det min eksamen, så streamer jeg selvfølgelig ikke. Men hvis jeg føler, at det godt kan betale sig, så gør jeg det selvfølgelig. Wow, goddag! Var du lige der? En grim skid. Ej, det kunne også være godt at lave det, jeg har i planerne at bygge her. Men nå, det skal bygges ved Fimpeskoven. Jeg er tilfreds med det sted, jeg har fundet, som det skal bygges ved.
Goddag, Creeper. Hvad så der? Nå, der er okay, du har taget en ven med. Hold da op. Hvor er der en til? Elsker bare Creeper. De er dejlige. Hvis I sprang mine ting i luften nu, hold kæft op, så bliver jeg gal. Så bliver jeg gal, fordi jeg er ret sikker på, at jeg hører den Creeper springe i luften igen bagefter. Lad mig egentlig lige sove først. Fuck, mand. Helvede. Fuck, satan, lort. Tissemand. Tiskone. Åh. For helvede, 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 for helvede. Ja, der må nu komme derhen for satan da. Nå, men det var sgu da derhen, at vi døde. Oh my god. Ej. Åh, jo, jeg tror på, at jeg kan få det igen. Okay, jeg går sgu i kvæle alligevel, fordi fuck det. Så har jeg sød og sidde i mine ting, er der. Ingen sexen er der i hvert fald. Og ingen blomsterne, yes. Yes, de er der alle sammen, næsten. Jo, yes. Yes. Åh, dejligt. Eller, mangler der ikke stadig nogle ting? Der er mine cherries. Torches. Mangler ikke stadig min pickaxe. Åh, min pickaxe. Hvor er den henne? Ej, der er masser af Ingroses herinde. Dejligt. Der var flint stil i hvert fald. Ah, det var min skovl, det der. Jeg vil nu hellere finde min pickaxe. Oh. Det ser endda næsten ud til at være det eneste, der er væk. Eller... Næh. Jeg tror næsten, det er det eneste, der er væk. Min pickaxe. Men siden at de andre ting ikke så ud til at forsvinde, så må det da være her et eller andet sted. Næh, min pickaxe er sgu væk. Jeg tror bare, jeg lå derinde herfra, fordi... Ja. Jeg har en god creeper-forsikring. Derfor kan jeg godt få en derfra, fra Creative. Christian LT... Nej, L... Jo, LT123, hej, velkommen til. Så skal jeg til at sortere jer lidt lort igen. Ja, man har jo også en bue. Oh my god. Det skal noget pis. Jeg ved ikke, om jeg har mistet flere ting end det her. Det har jeg ikke garanteret. Men jeg skal i hvert fald bare have samlet mine blomster her. Jeg burde have taget min seng med mig egentlig, så jeg bare kan sove, når det bliver nat. Så Creeper ikke spawner. Skrid nu med dig, fucking sky! Hæder dig! Uha! Dum! Kinklinger! Dumme sky! Så er der et får herovre, som gemmer på en pink blomst. Hvem fik jeg noget? Eller tager den? Har du taget min blomst? Nå, okay, jeg har den vist. Måske muligvis. Mm-hmm.
Hvad laver den skeleton derovre? Den snyder. Snyder. Ej, der falder jeg også hernede. Na, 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 na. Jeg sætter lige noget lys på i baggrunden, så ja, be right back. Der er en peanuts med mig. Der er noget lys på. Så behøver jeg ikke kun at glo på mig. Sådan der. Jeg skal lige sørge for, at mit hår også lige sidder pænt. Det var lige før min trøje her i. Selvom den har fejl på alt muligt, så passer matcher næsten min trøje lige nu. Fuck, hvor sindssygt. Ah, de små ting. De små ting i livet. Jeg har flere blommer. Blommer, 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 blommer. Minecraft ellers ikke. Det er modded Minecraft, det her. Rasmus, bor du hjemme hos mor og far? Nej, det gør jeg ikke. Jeg bor i egen lejlighed. Ej, den der dumme lampe står hele tiden i vejen, men jeg behøver næsten heller ikke. Åh, måske lidt. Mæh. Mæh, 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 mæh. Mæh. Ja, det er svin, det der. Nu står den ikke i vejen med, i hvert fald. Dumme lampe. Krasker. Hey. Goddag. Jeg kan se, I kommer i flok. De her inkblomster. Eller ink roses. Fandme ulækkert, at sådan nogle roser, der har lavet af blæk, ad. Skrid med dig, din klamme blomst. Det er dig, hvad jeg har der lige en til dig. Skrid med dig, sagde jeg. Kom så. Sådan. Og en til lige derinde. Det var jo dejligt. Jeg ved, om jeg egentlig er mere nok. Jeg ved ikke, hvor mange jeg skal bruge. Men nu er det igen. Okay, det er lige der. Næsten 2 stacks. Jeg leder lige en 10 minutter mere eller sådan noget. Hvad fik du, da du var til eksamen sidst? Puh, det var et halvt år siden, da jeg gik på handelsskolen. Der fik jeg 4 i psykologi. Og så har jeg så eksamen på fredag. Hvor jeg skal forsvare min hjemmeside. Og snakker om virksomheder, interaktion og kommunikation og design og Jeg har faktisk betalt over 500 kroner for den eksamen, fordi vi skulle have den hjemmeside som online hjemmeside. Altså den skulle være med domæner og alt muligt. Så. Og sådan en domæne kostede noget med 400 kroner. Og så skulle jeg også købe en CD til at kunne sætte min opgave på, for det skulle vi også bruge. Bare. Det kunne de ikke forsyne os med. Nej, nej. Jeg kunne en creeper, jeg kunne en creeper, jeg kunne en creeper. Jeg kunne en creeper, jeg kunne en creeper. Fucking. Du er lige der! Dit røvhul! Skrid med dig! Fucking klam du er! Men det mister sgu egentlig også mine bukser. No, mine bukser! Ej, en fin hvid skov. Jeg vil få stress af at bruge sådan en skov der, fordi alle sammen er bare hvidt. Jeg får egentlig altid stress af at bruge lysrøde skov, men altså... Det er lige meget, siger vi ikke til nogen. Nå, hvor mange. Jeg burde have de 2 stacks nu. Ja, nu er jeg begyndt på 3. stack. Det må også være nok. Om du må se min hjemmeside. Og hvis du kan vende den, så må du godt se min hjemmeside. Og det er dem her, som også får en til at hoppe rundt omkring helt sindssygt. Jeg har ikke lige brug for at dø igen, desværre. Og min
fucking lampe, den blinker. Det må du ikke. Lad så være med det. Jeg kunne egentlig, at jeg skulle sætte en lampe herop. Så der jeg får lys i ansigtet. Der er det henne. Og jeg bliver med at have sådan en grim top lige der. Kan du huske Cave Rose guitar i San Andreas? Det kan jeg da altså. Jeg ville blive mere overrasket, hvis jeg bare havde glemt Cave Rose på San Andreas. Jeg føler lige nu, jeg går meget i ring egentlig. Hvor jeg gør den her. Ah, dumme hår, som står i vejen med mine øjne. Her er det hårdt, her er langt hår. Long hair, don't care. Ja, det gør jeg så faktisk, men og nu bliver det snart mørkt igen. For starten. Det kan være, at det er et nødråb til, at jeg skal til at finde hjemad. Du må gerne finde min, altså du må gerne se min hjemmeside, altså jeg sender den bare, eller jeg siger den bare ikke lige nu, fordi at, det er personlige oplysninger den slags, der står på den. Så jeg skal nok vise den senere. Bare rolig, Laura. Nu går vi sgu i ringen igen, hold da helt op. Ja, så tror jeg bare begynder at gå hjem ad. 1000 stacks må det være nok. Og jeg er ved at skrive på min telefon lige nu, så derfor ved jeg ikke, hvor jeg selv går. Og jeg bliver garanteret sprunget i luften af en creeper lige om lidt. Men beskeden skal skrives. På min telefon. Lad mig komme igennem. Kom, hvor langt... Okay, så er den dejlig. Jeg hader, at de skal være så tykke, de her træer her. Nå. Hjem, kære hjem. Så lad os lige kigge til haven herover først. Og få breedet nogle flere dårdyr. Vi går videre i liv. Der vil lige de sige til at få blandet dem. Og så er der en fin melon her. Den skal også lige med. Rasmus, spørgsmål til dig. Hvad vil du helst, kunne trække vejret under vand, eller kunne gå på vand? Jeg vil helst trække vejret under vand. Fordi, ja, altså, jeg synes havet er utroligt spændende, og altså... Det er langt størstedelen af havet, og ikke engang blevet udforsket endnu, altså... Det kunne jo være mega fedt, at kunne komme ned og se hele vejen derned. Hvad der er, og hvad der gemmer sig nede på havets bund og alt muligt, fordi at... Der kan jo være væsener og alt muligt, som ikke er blevet opdaget endnu, og... Jeg synes bare, det er utroligt spændende sådan noget. Med havet. Ja, du er sød, Mies. Du er sulten, ja. Men du kan ikke gøre mig noget herfra. Du kan ikke slå mig herfra, så jeg kan ikke give dig noget mad endnu, desværre. Jeg skal lige se, om kyllingerne er stadig... blev tændt af seeds, eller hvad det gjorde. Det blev jo, eller for lang tid siden, der var det jo også ved, at de også gik blev tændt af, de kyllinger der. Nå, sur mis, er du, wow, okay, du kan godt slå mig derfra. Skal vi slås? Miau. Laura Hermo, for din Hermo, oh my god. Jamen, som Brian from Denmark også siger, eller som mange af hans moderater siger, jamen altså, så findes der ikke piger på internettet. Det gør der simpelthen ikke. Ja, det sagde mig og Stephanie også for lang tid siden, men altså,
Der findes ikke piger på internettet, desværre. Yndlingsfag, matematik eller dansk? Jeg hader matematik overalt på jorden, så det må være dansk. Jeg kan faktisk godt lide, jeg kan også godt lide dansk faktisk, fordi ja, jeg kan godt lide at skrive, og jeg kan godt lide alt det, som går ind under dansk faktisk. Jeg er meget bedre i matematik. Nå, jeg skal have fat i mere lidt sten. Jeg kunne have fået meget mere sten end det her, men altså... fik jeg ikke lige fat i. Så lad mig lige se. Trapper, mener jeg også, at de skal bygges ved siden af. Hvad er forskellen egentlig på dem her? Er det bare... nå, det er wool, det der. Wow. Ej, jeg vil ikke bygge mit hus af wool. Hov ikke. Ja, trapperne skal bygges af sig selv, kan jeg se. Hej Mathias, 10.06 og velkommen til. Smoke weed every day, det er rigtigt, ja. Kyllinger elsker weed. Men det var ikke kun sort, jeg havde tænkt mig at lave det. Jeg havde også tænkt mig at lave det meget med grå. Ja, det får mig lidt mere af. Så hvor var det, jeg stillede mine ben? Altså, udover dem, jeg står på. Ja. Oh, der var nogle ben derinde. Hvordan laver man så lysegrå farve egentlig? Er det også bare med bone meal? At putte det ovenpå. Jeg skal op med min kise, kan jeg se. Ej, så kan vi også lave den ting der. Vi skulle lave. Nå, lad mig lige tjekke. Er det bare grå? Ja, det er det! Det skal da også prøves lidt. Sådan, masser af farve. Så er det tynden, der jeg skulle lave. Jeg skal ikke på tynden, jeg laver en tynde. Nå, hvad fuck. Sådan laver man en pæl, åbenbart. Sådan. Water barrel. Hvad bruger man så den til? The fuck? Hvad sker der for den? Ah, ligesom en uendelig vandkilde det her, tror jeg. Så kan man altid bare hente vand derfra. Ej, hvor cool. Ah ja. Fuck, hvor fedt. Fuck uendelige vandkilder. Vi har sgu da bare en tynde nu. Spørg mig ikke, hvor vandet kommer fra, altså. Det er der bare. Ja, der var ikke engang vand i opskriften, altså. Fuck det. Fuck, hvor fedt. Nå, du har trapper, jeg skulle kigge på nu. Lav en normal barrel. Jeg er ikke sikker på, at der er normale tynder. Jeg ved nemlig godt, hvad du snakker om, men jeg tror ikke, det, jeg er ikke sikker på, at det er der. Jo, der er nogle slags tynder her. Jeg tror bare, det er en anden måde at lave spanden på. Men jeg ved godt, hvad det er for nogle barrels, du snakker om, men de er bare desværre ikke i de her mods her, desværre. Åh, sur mis i baggrunden, hold da op. Først lige lave på trapper. Starter lige med en stack. Eller vi kan lige gøre sådan her, faktisk. Hvordan var det så, man lavede det? Var det bare sådan her? Det var det. Lysegrå trapper. Og så nogle almindelige krogtrapper. Hvor vi lige. Yes. De ser ikke engang særlig grå ud eller noget, men ja, lad os kigge på det.
trapperne måske også gå ind og gå op her i, faktisk. Hvad jeg kigger på senere. Nej, det var ikke sådan. Så egentlig skulle være, så skulle det være sådan der. Nej, det er næsten ikke engang ses. Wow. Men det er ikke engang meningen, og jeg skal bare skulle bruge sådan her, fordi at der skal være rails af ude i siden. Så det behøver jeg faktisk ikke engang. Så vi bruger at gøre sådan her. Vent. Ah, okay. Det er svært at se på de her trapper her. Nej, det var forkert det der. Wrong. It's wrong. Everything's wrong. Hæ, goddag ko. Var du lige der? Jeg mener lige prøve at se de andre trapper her i stairs. Nå, okay, godt, det ligner alligevel. Jeg vil bare være sikker på, at jeg ikke bliver snydt. 1 million dollars for at re-weed i en stream. Tror jeg sgu ikke. Det er ulovligt. De har bare taget pengene igen så, og arresteret ham, som vil give pengene for det. Så det siger jeg sgu nej til. Ja, ja, så kommer vi da i hvert fald herop. Kan vi fortsætte her? Vi kommer med det lyse. Der er. De ligner så meget hinanden, det er næsten lige meget. Dumme torch. Det er også forkert, det der. Det er så svært at se. Ja, det er vist rigtigt nu. Det skal gå ind her. Okay, så det er den her skid. Bup. Jeg skal bare få brugt nogle flere trapper, kan jeg se. Ah ja, jeg skal lige bruge 1, 2, 3, 4, 5, 6 mere. Oh shit. Hold op, det gik lidt for hurtigt det der. Hvis man måtte ryge weed, ja, så havde jeg nok gjort det for 1 million dollars, fordi 1 million dollars er noget med 6,5 millioner kroner. Jeg skal lave nogle flere træber. Nogle flere træber. Jeg skal bruge en mere end det der. Ja, der er vist en nemmere måde at gøre det der på. Og jeg deler lige op i sådan her, fordi jeg skal bruge en af mine farver. Dum dum dum. Yeah. Nej, jeg skal også bruge nogle trapper der nede, det er rigtigt. For jo. Det kommer nu weed til dig i morgen, P.S. Du har fået lov af Danmark, dejligt. Jeg glæder mig til det weed så. Ja, sådan. Det er da fint. Så skal der så være railsystem her ved siden. Dagligt. Men det var bare trapperne, der var bygget nu. Nu skal vi bygge selve tingene, jeg vil have. Og jeg skal egentlig også lige have bygget det en tand højere, det her. For ellers, jeg vil ikke slå hovedet op i loftet her. Det er virkelig så hyggeligt.
det sloppede vist også her. Sådan. Nå, koen er også kommet ned nu, kan du se. Der er altså en flotte zone engang over 5 til skoven. Nå. Hvis det får sovet lidt og får mig lidt peanuts. Spilder på gulvet. Nå, den kan jeg ikke finde nu. She's my cherry pie. Hvordan ved man, om man bruger copyright? Man læser det. Man læser om copyright og finder ud af, man må bruge det. Fuck, nogle sære trapper, det her. Jeg ved ikke, om det bare er mig, eller om man går meget ondeligt på de her trapper her. Det gør man. Nå, så skal der bygges herop i hvert fald. Kan lige starte med jord, bare for at sætte et eller andet ned jo. Jord er jo nemt at fjerne igen. Hvad laver du? Ko! Der var en ko til herop. Den var den der før, den her ko. Var du her før, lille ko? Eller kommer du deropfra? Nej, jeg tror du kommer deropfra. Okay, så. Jeg vil blive bange. Ko, din røv står i vejen. Ko for helvede. Flyt din numse. Flyt din numse. Nå, fint. Så lad være med at flytte din numse. Det er jeg ligeglad med. Så vil vi have, hvor bredt det her skal gå ud. Okay, farvel ko. Wow. Slap af, ko. Det kan bare skal være, at jeg vil have bygget lidt længere ned, faktisk. Ja, det gør jeg. Bygger lige lidt længere ned. Så skal alt det sten her bare ryddes. Hvordan får man sit stream til ikke at lag? Man sørger for, at man har en god nok computer til at kunne streame og har godt nok internet og sørger for, at man ikke bruger for meget bitrate. Det var dejligt. Fjerner vi lige nogle ting, som vi ikke behøver, så vi kan få nogle flere sten. Nom. Ej, der var allerede 64 stykker sten, der holdt det op. Det var bare sten.
Hej, go! Ej, nu går loftet også op her højt derop til. Jo. Det gør vist ikke så meget, tror jeg. Det kan komme med i byggeriet, jo. Hvad er forskellen på en klog blondine og en UFO? Svar, ingen af dem findes. Åh, hvor godt. Værsgo. Men hvordan? Hvad gør man så den dag, at man finder ud af, at UFO'er findes? Så finder man alle mulige blondiner ind i UFO'erne, fordi den har bygget det. Fordi de lige pludselig bliver kloge, fordi de har fået UFO'er til at findes. Det er alt sammen en del af det der Illuminati der. Det er Illuminati, som gemmer på UFO'erne. Det må jeg aldrig være med at sige, for at så kommer Illuminati og bortfører mig. Og slår mig ned. Og hjernevasker mig. Til at sige alle mulige lort på streamen. Laura er blondine. Blomst. Farvel. Smut. Ej, jeg får salt på mine bukser, jeg spiser så mange peanuts. Ej, der var en peanut, der var stået af imellem mine ben. Gider den vil lande. Ja, det kommer til at se fedt ud, det her. Nå. Black wall, black moon, to black wall, hold op. Black smooth stone. Black cobblestone. Jeg tror næsten meget, vi skal lave der slabs, fordi at slabs, dem får man mere ud af. Ja, det gør vi. Eller, skal vi lave det sort? Eller skal vi lave det i sådan en grå farve der? Nej, jeg tror vi laver det i en grå farve, fordi så får vi også mere farve ud af det, hvis vi blander det sammen med bone meal her. Og det er egentlig fuldkommen lige meget, hvilken, om vi bruger lysegrå eller mørkegrå, fordi at der er fandme så meget af det alligevel, og jeg har ikke plads til en skid lige nu. Yay, hold op. Prøv lige at smide noget af det lort, jeg har. Som jeg kan bruge for. Jeg kan godt smide tasken. Og den taske også. Scenes mellem. Men lad mig egentlig også lige få bygget min trappe her. Vent, hvad er det, jeg lige hørte der? Jeg tror, jeg hørte røvhul. Jeg er sikker på, at jeg lige hørte røvhul. For helvede. Nej, det var ikke meningen, det der. Nu op, mand. Ja, jeg kan høre et røvhul et andet sted. Her er han et sted. Ja, han gemmer sig ind i bjerget eller sådan noget, eller om på den anden side. Hold op, mand.
Der er i min gameplay.dk går der godt nok amok med hans teksten lige nu. Lad os læse, hvad han har at skrive. Det kan være, han har noget godt at sige jo. Der var en dansker, norske og en svensker, der var i et fly. Danskeren smittede et æble ud af vinduet, norskeren smittede en pære ud af vinduet, og svenskeren en bombe, da de lander, ser de en pige, som står og græder. De spørger, hvorfor græder du, pigen? Hvorfor græder du, pigen? Svarede, jeg fik et æble i hovedet. Så møder de en dreng, der græder. De spørger, hvorfor græder du? Drengen svarer, jeg fik en pære i hovedet. Så møder de endnu en dreng, som står og griner, da de spørger, hvorfor griner du, drengen? Svarede der. Der var vist noget, der ikke kom med der, tror jeg. Og nu står vi alle sammen bare der og venter spændt på, hvad svaret er, fordi vi vil gerne vide, hvorfor drengen er stor og grinte. Spænding! It's intense! Det er jo lige sådan her. Bum. Smukt. Yeah! Jeg tror næsten lige, at jeg skal rykke den her en lille smule. Yeah! Hvor er det smukt. Og så er det lige hen og sove, og så begynder vi platformen deroppe. Drengen grinede, fordi han slog en brud, så sprang skolen. What the fuck? Det var bare underligt. Hvad er jeg overhovedet med det her skidefrø her? Wild flower seed. Forsvind! Nå. Jeg må egentlig lige tage den her væk. Fordi de bare står og fylder der. Sådan. De skal ikke stå der så grimt ud. Ikke på min vagt. Det kunne være, at jeg skulle få det her træ væk. Det ville bare utrolig meget arbejde, fordi at bladene forsvinder ikke, når man, er, at man fjerner træet derfra. Helt vildt træls. Og det brænder heller ikke, desværre. Hvad går og går, men kommer ingen vejen? En blondine i et sving der. Oh my god. Nu skal jeg være søde med Laura, ikke? Nå, lad os kigge på platformen her. Jeg er godt kommet, i gang her den her vej, jo. Jeg skal i hvert fald lave sammen til en slags cirkel rundt omkring det hele. Hej Rasmus, 1881, og velkommen til! Jeg tror, det skal gøre sådan her. Duk.
Ej, nu bliver den hvid, den her. For helvede. For svin, der kan jeg ikke bruge mere. Nej, du må ikke smide mig ud fra mig. Nu. No.